Den her lille video skal handle om UV-stråling. Herude på gangen uden foran vores fysiklokale, der har vi det elektromagnetiske spektrum. Og her på skalaen, der kan man se, at elektromagnetiske bølger kan være radiobølger, mikrobølger, infrarøde bølger. Så er det det smalle bånd her, der er det synlige lys. Og lidt længere ude for det synlige lys, der har vi ultraviolet røntgenstråling og til sidst gammastråling. Og det her ultraviolette lys, det skal vi prøve at undersøge herinde i fysiklokalet med den her lille opstilling. Jeg har sådan en UV-lampe her. Den her lille lampe, man kalder det også en ravlampe, og går man langs med Vesterhavet efter en storm, så er der faktisk mulighed for at få rav til sådan at lyse op, når man stråler UV-stråling på det her rav. Men her i det her lille forsøg, så vil jeg bruge sådan nogle UV-perler, nogle perler, der sådan er følsomme for UV-stråling. Lyser jeg dem op her bare et ganske kort øjeblik, så vil man kunne se, at de skifter farve. Det forsvinder igen efter et øjeblik. Og i min lille opstilling, der har jeg tænkt på, kan vide om solcreme egentlig virker mod UV-stråling. Så jeg har lavet en opstilling her. Jeg skal nok også bruge noget papir og en blyant og nogle skala, et skema og gentage forsøget mange gange med mine måleresultater. Men jeg har besluttet mig for at lyse på de her UV-perler i 5 sekunder. 5 sekunder her, hvor de bare bliver lyst. Så har jeg en glasplade, en anden glasplade og en tredje glasplade. Og på glaspladerne, der smører jeg en lille bitte smule af den her læbepomade, sådan jævnt ud på glaspladen. En lille smule af noget UV, det er noget olie her, eller solcreme, som har en faktor 20. Og så har jeg en solstift her med faktor 50. Et tyndt lag ud på glaspladen. Og så vil jeg altså lyse på de her UV-perler i 5 sekunder, og så vil jeg prøve at finde ud af, hvordan ved at tælle antallet af perler, der ligesom skifter farve, for at finde ud af, har solcreme en virkning på UV-stråling.